Ja, dreng, er I sulten, eller hvad? Ja, papi, vi vil gerne have noget at spise. Jamen, prøv at kigge herover. Vi har noget her på den højre side. Det er noget, jeg har lagt kun til jer. Kan du se det? Ja, nu kan jeg se det. Prøv at smage det. Smager det godt? Så kan du lære det, din fucking lille bavian, mand. Hvad fanden er det? Det er mit lort. Du skal spise det. Fuck dig, mand! Hvad fuck laver du, mand? Du skal da ikke slå mig. Prøv at komme her, Fucking mand. spasser, mand. Hvad fanden har du gang i? Kan du lide det, eller hvad? Spis Jeg mere, skal mand. smage det her. Hvad er det her? Ja, det er en anden lort, jeg har lagt. Lad være med at spise det, mand. Du laver du. Fuck dig, jeg kan godt Få lide det det, ud, mand. mand. Det smager godt nok. Få det der fucking ud. Skal jeg byde dig, eller hvad? Få kom her. Få det gå væk fra det mit lort. Det er mit lort, det der, mand. Nej, lad mig lige smage det, mand. Jeg er med kæde det her sted. Det er mit sted, mand. Fuck dig, din luder, mand. Prøv lige at få dig. Fjern dig herfra, før jeg sparker dig ind i hovedet, mand. Jeg giver dig en bare vent og side, mand. Jeg giver dig en skalle om lidt, mand. Gå nu væk med dig, Få en mand. skalle, mand. Hallo, gå Flyt væk. dig. Flyt Jeg siger dig. til dig, bare gå væk. Fuck dig. Hallo? Hey. Gå væk, så jeg stikker min store næse op i din røv, mand. Gå nu væk med dig, mand. Han lyder.